Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Der er returkamp i Capital One-Cuppen i Manchester. Manchester City med besøg af Everton. Everton vandt jo den første med 2-1 og har altså lidt at tære på, når de skal en tur op til Manchester. Spørgsmålet er så, om det er nok sagt. Vi skal jo spille lidt på kampen. Hvad har du kigget på i kampen mellem City og Everton? Jeg synes, den er rigtig svær at blive klog på, hvem der går videre. Altså, der ligger jo sådan en rød luns for øjnene af Everton. Tænk, hvis de kunne spille et lokalopgør, kan vi sige, på Wembley mod Liverpool, som jo har kvalificeret sig til finalen. Det vil være kæmpe for dem i en sæson, hvor deres topniveau har været bimlende højt, deres bundniveau har været alarmerende lavt. Så det er rigtig, rigtig svært hold at blive klog på Everton. Manchester City, det ved vi, de er rigtig gode hjemme. Spørgsmålet er til gengæld, hvor vildt og blodigt de går efter finalepladsen her, for de ligger jo også og slås til det aller sidste helt sikkert om mesterskabet. 2-1, som du var inde på, til Everton fra den første kamp. Dermed er det, skal der ske et eller andet fremad? Altså, den skal åbne sig på et tidspunkt, den kamp. Derfor går jeg efter, at begge hold kommer til at score. City har scoret i samtlige hjemmekampe i denne sæson, i samtlige turneringer, på nær en enkelt. Og det var faktisk, da Everton var på besøg i ligaen, der spillede de nemlig 0-0. Og ja, som du siger, der skal ske noget, hvis City skal videre. De skal nemlig vinde i hvert fald i ordinær tid, for minimum at få noget forlænget spilletid. Men jeg har også kigget på, at Everton går videre. Jeg tror så godt, de kan enten i ordinær tid kan holde City fra stangen, eller også måske tage den i den forlængede. Og det er der faktisk rigtig god værdi i. Så Everton ender i finalen mod Liverpool. Det er der nemlig rigtig god værdi i, fordi vi har et odds på Manchester City på den rene sejr på 1,52. 6,25 på et Everton-hold i en semifinale i en Capital One Cup, når de har vundet første kamp 2-1. Taget i betragtning, at Manchester City tilsyneladende står og falder med, hvorvidt Yaya Touré har lyst til at spille fodbold. Altså en gang imellem, så render han jo rundt som sådan en vranten teenager. Hvis han har en af de dage, hvor han ikke gider at spille fodbold, så tror jeg, at de får meget, meget svært ved at komme forbi Everton. Så jeg kan finde værdien i at spille på kryds 2-garderingen. At Everton i hvert fald ikke taber på Etihad. Ja, vi får se, om det bliver City eller Everton, som skal møde Liverpool i Capital One Cup-finalen. I hvert fald her fra studiet mest fidus til, at Everton altså trækker det længste strå, når de to hold mødes på Etihad.